Sigi er en klassisk og rigtig praktisk vinterstøvle. Den er læder kombineret med ruskind, har en tekstmembran, som gør den vandtæt, og så har den en naturgummisål, som går lidt over snuden, som selvfølgelig er super praktisk for det lidt mere aktive barn. Velcroerne kan åbnes rigtig godt op, således at man nemt kan komme i støvlen og af igen. Og så har den selvfølgelig udstyret med en uld indlægssål også, som gør, at man nemt kan prøve, hvilken størrelse der passer. Den kan reguleres godt til, således at den strammer om vristen, hvor den skal. Og ifald man har et lidt smallere vrist, så kan man faktisk klippe de her velcrobånd af ved klippesyningerne. Den er super fleksibel og rigtig robust til det aktive barn.